Velbekomme, Lars. Så bygger man fandme hotdog, Ole. Ja, det ser da lækkert ud. Bruger du stærk sennep til din hotdog? Ja, Lars, smider du glas ud i skraldespanden? Ja. Jamen, det skal da sorteres om ved containeren. Det skulle da kun i København, de gør det. Det gør vi da herovre. Det brænder vi det bare. Men kan glas overhovedet brænde? Ja, for helvede. Hvordan tror du ellers, de får form? Puster der bare op? Ja. Nej, fandme god hotdog, det her. Skolerekord. Vil du prøve, Lars? Nå. Hvad er det, du gør? Skolerekord. Og smide halskraven i skraldespanden? Ja. Du bruger det aldrig. Jamen, den er da del af standardudstyret. Nej. Du skal smide 85% af standardudstyr i ambulance ud. Du skal bruge plaster og gage og så morfin. Så du skal lappe hele landet sammen. Ja. Det er netter, Lars. Må jeg køre i dag? Ja. Så prinsen er god mave. Nej. Så har du svar. Nu går du opad. Kom nu. Ja, ja. Det var godt nok et vildt styrt, hva'? Den motorcyklen, der var krøllet helt sammen. Jeg skulle se det, der er værre. Jeg følte også der, da jeg kom hen til ham, at der kunne jeg godt have brugt halskraven. Han troede, det slaskede fra side til side. Han var færdig, da vi kom ud, Ole. Nej, han lå der og vrikkede med benene der, da jeg først var henne ved ham. Det er bare refleks, Ole. Reflekser? Ja, ligesom når du hugger hovedet af en høne. Løber han så ikke over rundt? Jo. Jo. Fanden, det kan du sgu da ikke læse dig til i de åndssvage bøger, der. Det er erfaring. Ja. Nå. Skal vi gå ind og se, om der er flere lune pølser? Ja, det var måske meget godt at få lidt i maven. Du kan få en krasser.